Ja, den ultimative, mest drabelige historie. Nu har jeg jo fortalt flere historier fra Mandø, mens vi var inde på museet her. Men en helt afgørende historie, det er stormfloderne. Det har vi ikke været inde på. Vi har stormflodsøjle stående lige hernede for klitten. Og det højeste punkt, det var 1834. Der skete rigtig meget. Det var en stor mandedrukning. Men man har fundet ud af, at det var ikke på Mandø, det gik helt så galt. Det var tidligere, hvor Mandø gik fuldstændig under. Og under, det betyder, at alle druknede, alle bygninger var væk, kirken var væk, alt var skyllet væk. Man er lidt uenig om, eller i tvivl om det er 1532 eller 1558. Men det er faktisk lige meget. Man gør det, at man bygger øen op igen. Og hvordan kan man det, hvis alle er væk? Historien fortæller, at 7 mænd ikke var hjemme. At de var oppe på fastland og slå noget hø. Og de må så være vendt hjem på et tidspunkt og finder alt væk. Langsomt selvfølgelig bygger de en ny by op. Og det gør de her, hvor vi er, på den her side. Den gamle, det hedder Gamle Mandø, den lå lige mere først for, hvor I kommer ind på øen. Men her bygger man en ny by op, man bygger en ny kirke, og her laver man det nye samfund. Det ligger som sådan en banan langs med klitrækken, fordi det er det højeste punkt på øen. Der har jo stormfloder efter, og vi har også haft en rigtig væmmelig, dramatisk en, heldigvis ikke med omkostninger med menneskeliv, men i 1981, der går der hul på diget. Man har bygget diger her i 1900-tallet, men i 81 der går der altså hul på diget, og det vil sige, at det faktisk er bagvand, der kommer ind, der går hul hernede på Sydøen, og så kommer bagvandet ind, og det kommer ind i flere huse. Der er mange dyr, der drukner, og det er jo også en katastrofe, og var drabelig for dem, der måtte samle mange, mange døde for op. Men den store, det var altså den i 1500-tallet, hvor Mandø gik under, og vi kunne rigtig godt tænke os at få gravet lidt over på det, vi kalder Gamle Mandø, for at se, ligger der nogle rester nedenunder. Man mener, at døbefonten oppe i kirken er fra den gamle kirke også. Men det kunne blive spændende en gang at finde ud af.